Vil du præsentere det, hvad det er, vi har i gang? Vi kan også præsentere det sammen. Ja, du præsenterer vi kan, det. Vi kan lave jeg vil gerne høre dig præsentere. Okay. Det, jeg glæder mig til. Fedt. Så præsenterer jeg. Ja. Velkommen til 40 fed og fantastisk. Ej. Ja. Velkommen til 40 fed og fantastisk med Bjerrehus og Toft. Ja. Olli og Nico, henholdsvis Toft og Bjerrehus. Præcis. Vi to, vi har jo kendt hinanden siden 20 år eller sådan noget. Ja, siden lidt efter, vi fik hår på den. Vi har kendt hinanden siden 90'erne engang. 90'erne, ja, jeg tror sgu ikke, hvor gammel du var. 17 eller sådan noget, 16-17 eller sådan noget, da jeg mødte dig første gang. Det var 96 på Kulturfærgen, og du, den anden, var en bil for Twang. Præcis. Det er en lang historie. Jeg var en bil i et band. Det er en interessant historie. Det var et meget interessant band, fordi jeg kan huske, at han havde en bas, han havde sat af. Det var sådan en stum lille en. Ja. Og så byttede de instrumenter. De byttede. Altså, så spillede bassisten trommer, og så spillede den her guitar, og de byttede rundt. Og de havde sådan meget, jeg husker den som sådan lidt 50'er, lidt Looney Tunes-stil-agtig. Okay, du lyder bare totalt nørdet. Du har simpelthen været fan af det der band. Ja, du har jeg været synes, fan af mig, der med før jeg også. Kendte dig. Ja. Og jeg var fan af dig. Men fordi jeg spillede også i band dengang. Ja. Og så var der, hvad hedder ham, der spillede bas, eller der var sådan en fyr med lidt skæg og sådan noget. Kan du jeg kan ikke huske det der, det er så mange år siden. Men det der var så, de havde jo korpiger. De havde to rigtig lækre piger, der stod der sang kor og dansede og lavede woo og sådan noget. Og det var jo dig og din veninde. Ja. Det var altså hot. Det var et ja, hot band. Ja, ja. Det var virkelig, det var godt regnet ud, fordi det var iscensat på en måde, som de kiggede på sig selv udefra. I stedet for, at det var så meget inderligt, og sådan lidt nørder, der så sådan er introverte. Så var det meget, det var en god forestilling. Ja, lige præcis. Tak. Så, ja, så, men jeg har ligesom lyst til lige at fortælle dig, der ser med, hvad har vi gang i her, 40 fed og fantastisk, hvad er det for noget? Altså for det første, fordi vi har sådan en historik, som vi jo har, vi kender hinanden så lang tid, vi har boet sammen i New York, hvor vi var modeller, vi har jo oplevet mange vilde ting sammen, og så var der gået en del år, hvor vi ikke så hinanden, men så universet altid førte os sammen igen. Ja. I arbejdssituationer, ikke? Ja. Første gang, hvor vi så pludselig skulle lave et tv-program, der havde vi ikke set hinanden i rigtig lang tid, ikke? Ja. Hvor vi skulle lave Tuk Tuk Race. Ja. Som jeg spørger os til Sri Lanka, det var det vildeste, og til dem af jer at se det, så ved I, det var for vildt. Det var fandme sjovt. Ja, og der fandt vi ud af, fuck, hvor er det fedt, tænk at sådan to gamle venner, som har oplevet så meget allerede, mødes igen, og vi havde jo the time of our life. Ja. Så typisk for vores historie, så går der nogle år, hvor vi ikke ser hinanden igen. Pludselig, vupti, fører skæbnen os sammen ude på MTV Radio, hvor vi så laver morgenradio sammen. MTV Radio. MTV Radio. Okay, så sidder vi reklamerer for et firma, der faktisk fyrede os. Ja, men det eksisterer jo heller ikke mere. Nej, desværre. Det skal så lige. Det var ellers en fed arbejdsplads. Ja, prøv at, vi blev jo så glade for det der. Bortset fra, at vi ikke fik noget løn. Ej, vi fik løn. MTV Radio. Ej, vi lavede så morgenradio. Vi nåede at lave morgenradio i 2 måneder. Ja. Og vi havde en fest. Vi synes, det var mega fedt. Ja, det var skønt. Og så kom coronakrisen og tog det fra os, fordi at de havde faktisk ikke råd til hverken at beholde os som værter, men heller ikke stationen. Nej, det var synd. Det var fucking synd for Lars og Philip. De havde købt nye lokaler, ansat nye værter, virkelig lagt stort ud, ikke? Altså, og det var det første job, jeg havde, hvor jeg tænkte, at hvor de forklarede mig, at vi ikke var interesseret, at du skal komme ind og ud. Mm-hmm. Og jeg blev helt rørt. Det er det første gang, hvor jeg ikke bare skulle ind, og så være model, og så videre til næste hold. Og jeg tænkte sådan, om det er sgu family, det her. Ja. Altså, wow, og her, der skal vi arbejde i lang tid, og vi skal kigge på hinanden, til at når vi har glemmer farve hår, der kommer grå totter ud. Og, ja. Altså, vi skal igennem en hel proces sammen over flere år, og blive dygtige radioværter og sådan noget. Og så kom corona, småkage, og var banket den der ud af kassen. Ja. Så alle sælger måtte blive fyret og værter og hele det der. Ja, ja. Så, men der fik vi prøvet lidt, ikke grænser, men prøvet lidt at spille lidt med, og lege lidt med det der at være radioværter, ikke? Jo, og vi havde en rutine. Jeg kan huske, at jeg hentede dig. Det var sådan, det var lige på vejen. Ja. Og det der med, at vi skulle hen og lave det her sammen fast, det var bare en fest. Ja. Og jeg vil så sige, at der var jo også en del folk, der skrev eller ringede. Ej, man, vi var lige begyndt at lytte helt vildt til jer to, og hvor var det ærgerligt, og skal I ikke lave noget sammen igen? Ja. Og det er der rigtig mange, der har skrevet til mig tit, og nu tænkte jeg, ved du hvad, så laver vi den her pilot på 40 fed og færdig. Ja. Nej, nu sagde jeg det forkert. 40 fed og færdig, ja. 40 fed og færdig, nej. 40 fed og fantastisk. Fantastisk. Da vi sad og talte om det før, ikke? Fordi den der 40 fed og færdig, ikke? Der ligger det jo lidt sjovt med det der 40 fed og fantastisk. 40 fed og færdig. Ja, og så fik jeg også en her, en, hvor jeg tænkte, hvad var det for en? 40 fed og færdig og følsom. Nå, 40 fed og fantastisk. Og man kunne også sidde 40 følsom og fantastisk.
Det kunne man 40 også. 40 følsomt og fantastisk. Åh, der er mange ting, man kan rammer, ja, ja, altså, ja. Og det er sjovt, vi gik jo lidt af 40 fed og fantastisk. Fordi det hedder 40 fed og færdig. Men vi er jo ikke færdige på nogen måde. Mm-mm. Der er vi ikke. Vi har jo det time of our life. Ja, altså. Ikke? Altså, vi er kommet ud på den anden side. Ja, ligger, altså, ligger du inde med et eller andet? Ja. Er der noget, der nærer dig? Altså, nå, men altså, jeg har lyst til at sige sådan, jeg tror lige for tiden, fordi jeg fylder 44 næste uge, ikke? Jo. Og det er også derfor, vi kalder vores program 40 fede og fantastisk. Vi er 40'erne, ja. Og vi er blevet lidt fede. Vi er blevet lidt fede. Vi er blevet lidt fede i vores verden, og vi skal lige huske at sige, hvis der sidder nogen derude med svær overvægt, så kunne godt blive provokeret af, at sådan nogen som os sidder og siger, at vi er fede. Og det er virkelig ikke sådan ment på den måde, at det er bare fordi, vi har fået at vide hele vores liv, fordi vi har været modeller begge to i over 20 år, at vi, skulle holde, at vi skal slanke os. Ikke? Jo. Så for i vores verden er vi fede nu. Ja. Ja. Jamen, altså, jeg stod oppe i sommerhusen, hvor Oscar kom gående forbi mig, bag mig, og så satte han en kartoffeltip i medellen på mig, så den stod fast med, og så klappede han mig og sagde, at det skal nok gå, far. Ja. Så, men altså, så jeg har også, alt setup her er jo sat op efter helst at skulle skjule hister her og lyssætninger, fordi ja. At jeg skal lige vende mig til at være fed. Til at være fed. Ikke? Lad os bare kalde det, hvad det er. Ja. Der er ikke noget diskriminering eller noget, men det er også fordi, at vi jo altså gerne vil tale om det. Ja, vi vil gerne tale om det. Og det er jo ikke, det er ikke noget med, det er bare også noget med at have en forkærlighed for sig selv, også når man er tyk. For det er jo vigtigt. Vi holder jo begge to af os selv. Ja. Ikke? Altså, det er det, men når jeg står og kigger på mig selv i spejlet, så er jeg ved at kaste op. Ej, det er jeg holder af mig selv. Det er jeg holder af mig selv, og jeg har det godt. Jeg er meget lattermild, ja. Og jeg har det godt. Jeg tænker meget på mad. Altså, fordi, men det er også det er nogle andre ting, som kommer ind. Og det kommer vi også ind på, men det der med, at man skal huske at mærke sin tyngde, at man er tyk. For der er også en vis glæde ved at være det. Og stå af det der med at skulle være helt perfekt og være American Psycho, når man boller, at man bare kigger ned af sin helt ripped mave, bare ligger og kigger på sig selv. Kigger på sig selv i spejlet og tænker, fuck, hvor ser jeg godt ud. Og bare for alle trusserne af pigerne, fordi man bare har en fucking body. Når man så ikke har det mere, så må man bruge den lidt på charmen. Det er jo altså, det. Og så kommer man ud i nogle andre omgivelser, som er rigtig fede. Og det er også det, vi gerne vil ind på her, ikke? 100%. Altså, hvad livet har tilbudt. Jo, og så også ind på det her med, fordi tidligere sagde du, da du sagde, du har det fantastisk, eller alt er godt, og så jeg lidt tvivlende ud. Ja. Det er ikke, fordi alt ikke er, det er ikke, fordi jeg ikke har det godt, men jeg vil godt tale lidt om det der med, at jeg bliver 44 næste uge. Mm. Og min største drøm er jo at skulle have haft den her familie, ikke? Jo. Jeg er ekstremt enrådig og selvstændig personer. Det ved jeg. Folk det har du tror, altid været. Ja, folk tror, at hun der, hun har ikke brug for en mand, hun kan klare sig selv. Det er bullshit. Ja. Men man bliver jo nødt til, når man skal kæmpe og være stærk, så bliver man jo nødt til at fortælle sig selv og virke som om, det er fedt, mand. Det er bare fedt at være alene. Ja. Men så jeg bliver 44. Spørgsmålet er jo også med dig, om du er klar til at gå på kompromis? Med hvad? Med det kan jeg høre, du ikke er. Det var mere måden, du sagde det på. Det er et forhold af at gå på kompromis. For helvede, jeg går på kompromis, men jeg synes, skal vi ikke tage sådan en runde, skulle jeg til at sige? Jo, det er sådan i dag er det kun os to. Ja. Jamen, det er okay. Fordi så har jeg lyst til at starte med, at jeg kan sige, altså, jeg blev faktisk inspireret af et interview, jeg læste med Connie Nielsen. Ja, det, hun hedder, ikke? Ja, jeg har lige set den på forsiden af det. Ja, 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 det var det blad. Fantastisk, lækker, smuk kvinde. Sindssygt lækker, smuk kvinde. Bare, hele hendes tone, det er sådan en mellem lækker midtfrekvens af en basstone. Altså, alt er bare lækker. Hendes svingninger er lækker. Hun er lækker. Ja. Og derfor købte jeg også det blad, og ville gerne læse hendes historie, fordi der stod en titel, som ramte mig, som mindede om min historie. Det var et eller andet omkring hendes mor, men min mor kunne bare ikke, hun kunne ikke være min mor. Et eller andet. Okay. Mm. Du kender min historie med det. Det er egentlig ikke det, jeg vil ind på nu. Men jeg tænkte, det rammer mig. Hold kæft, når har hun også en historie med noget, et tema med den mor der. Ja. Det skal jeg lige læse. Ja. Vil du lige hurtigt fortælle sådan overhånden, hvad der har været med din mor? Eller? Nej, den tager den er jeg lidt med at dele. Ja. Ja. Men jeg vil gerne dele, at det der så også, der var faktisk så mange ting, jeg tænkte, gud, var der mange ligheder med mig og hende, følte jeg. Altså, og så din mor har ikke lige været der, hvor du har brug for hende? Nej. Jeg har ikke haft min mor i mit liv, siden jeg var rundt regnet 6 og helt slut, fra da jeg var 12 år gammel. Så meget kan jeg sige. Okay, og snakker I sammen nu? Nej, slet ikke. Der er ingen kontakt? Nej. Okay. Ja, så ved jeg, det, og det er jo en ekstrem sårbar ting. Siden du var 12? Ting. Ja. Hardcore? Der valgte jeg hende selv fra. Ja. Og, men udover det, så der var nogle ligheder der, ikke? Men så det, der også var, med, som hun siger ærligt, Connie, det er, at de sidste 9 år af hendes liv
har hun oplevet mange store tab. Hvor jeg var sådan, altså okay, jeg kender ikke det der interview. Først det der med hendes relation til hendes mor, der mindede om min. Og så det der, ja, præcis, nu får jeg faktisk kuldegysninger, fordi og det er virkelig ikke for at være offeragtigt. Mm. Men jeg har haft en mange år i træk, hvor jeg oplevede store tab. Ja. Og det er meget typisk, at sådan noget kan komme sådan lidt efter hinanden. Ja. Og det er connected på en eller anden måde. Ja. Og det startede nemlig fra, da min far blev syg i 2014, hvor han så skulle dø. Han fik dødsdiagnosen. Ja. Og levede med den i 2 år, og så døde han i 16. Og det er jo hårdt nok i sig selv, ikke? Du ved, sove og miste sine forældre, det er en kæmpe stor ting. Men det, jeg vil frem til med, hvorfor jeg er stadig single, og hvorfor alt det her, ikke? Så møder jeg jo et menneske, ikke så længe efter min fars død, som jeg tror, this is it, soulmate, jeg skal aldrig lede mere, endelig. Uha. Endelig. Uha, det var farligt. Ja, alle og nu skal vi skrue det hele. Ej, jeg er bare så dejlig, min bamse for jeg kan opføre mig ligesom jeg vil. Jeg er fuldstændig glad, at han er min bamse forever. Nej, det var en dejlig ting. Det var fantastisk. Og så gik den altså, ikke. Og så gik den sgu ikke. Det var det. Det var en historie. Bum, snakker ikke om det. Nej. Ja, altså, nej. Men du ved, så det er det der med, at der kan ske nogle ting i livet. Og plus, når man er i en meget sårbar proces, som det er at miste en forælder, ja, så er man heller ikke helt sig selv, og der er man latent til også typisk at rode sig ud i en situation, der kan være kritisk. Så det er sådan det der med, så, ligesom hende Connie beskrev, sådan, hun blev også skilt. Så døde hendes far, og så hendes mor. Det er der, det er, som om nogle gange, så skal der komme. Og det er sådan noget slam. Og der ja, kommer sådan en salve. Ja. En slå salve højre, venstre, højre, ja, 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 og så lige en uppercut der, og så lige en straight. Bang. Præcis, men det gør dig også stærk. Men det, jeg kan bare sige for mig, hvorfor, når folk siger, jamen, hvorfor er du stadig single, skal du ikke have en familie, ikke? Provokerende spørgsmål. Ja. Fordi der er en masse bristede drømme der. Ja, ja, men det er også, skal også passe meget på med at stille sådan nogle spørgsmål. Fordi det kan meget hurtigt være sådan en dyb kladersnak hen over barn. Og der skal man passe på. Altså, det synes jeg tit, den diskussion kan jeg godt have, hvis folk kommer og skal stille mig noget enormt personligt. Eller, altså det, ja. Folk kommer tit og lige bærer mit telefon om, og så kan de lige skrive en besked, hvis det er. Eller sådan en, hvor jeg sådan lidt er helt Danmarks kamel nogle gange. Det føler du, at du er helt Danmarks kamel? Ja, altså sådan, at jeg kan have folk, der kommer over og siger, hey, du skal lige over og hilse på en af mine venner. Og så tager fat, hvor jeg er sådan, nej, det skal jeg ikke. Nej. Ja. Det skal jeg ikke. Jeg står lige her, og jeg, huha. Nå, jamen altså, du skulle da se og høre, mand. Ikke? Og så ligesom, så skal jeg med over og se det, ikke? Og før i tiden, der drak jeg mig jo bare fuld for at slippe for alt det der, ikke? Ja. Så jeg bare var med det, med strømmen, ikke? Og det gjorde så også, at jeg blev enormt god til at invitere mig selv ind i hjem. Ind i hjem, hvad? Ja, fordi at jeg var vant til at bare at gå med folk, og så fandt jeg hurtigt ud af, hvad der gjorde folk glade, så jeg faktisk kunne komme hurtigt ud af situationen også igen. Men hvad mener du med, at du inviterede dig ind i folks fremmede hjem, eller hvordan? Ja, altså det, når som giraffen. Ja, som giraffen. Og så tog jeg fordel af det, i stedet for at tænke, ej, mit liv er bare sådan nederen, jeg står bare her, og alle folk, de føler bare, de kender mig. Så fandt jeg ud af, så kan jeg lige så godt, altså, kan jeg lige så godt spille på det, og så være en rigtig bums. Men så hvis jeg ikke rigtig har noget i lommerne andet end min personlighed, så kan jeg tage til Aarhus og sådan noget, og så kan jeg spørge dig, hey, skal jeg ikke sove hjemme hos dig i aften, fordi så slipper jeg for at leje et hotel. Ikke? Altså fordi jeg tænkte, det kan jeg sgu lige så godt. Så fandt jeg ud af at leve som sådan en vagabund på den måde. Ja. I stedet for, fordi jeg tænkte, jeg gider ikke være den kendte, der står sådan, ej, det er bare så hårdt, alle folk kommer over til mig, det er bare luk røven, din idiot. Altså, så få noget ud af det. Ja. Så jeg gik faktisk den modsatte vej, og blev lidt af en bums. Som simpelthen couchsurfet på fans. Sofaer. Ja, simpelthen. Goddag, mit navn er Løbjerg, jeg er også couchsurfer på min fans sofa. Ja, fuldstændig. Ja. Couchsurfer, boller dem, æder deres morgenmad, og så ud af huset, ikke? Mm. Og så nogle gange, så var der, kan jeg huske, hvis der var nogle piger, der dengang, der var godt kunne blive lidt mopset over det, ikke? Jeg bare ligger bollet med hele natten og sådan noget. Så sagde jeg, så kunne de lige få en tudekiks eller en is eller sådan noget der næste dag. Så gik hun og købte en is i Netto eller iskiosken, og som tak og sådan noget der. Men så kom der en skillevej, og det var, at jeg kunne egentlig ikke rigtig fortsætte mit liv på den måde. Og så stadig have respekt for mig selv, fordi jeg mistede mig selv i det. Jeg blev alle folk ged eller giraffen. Ja. Ikke? Fordi jeg bare hele tiden skulle. Jeg ville hele tiden vinde. Ja. Og der var det bare ved at ikke have nogen følelser. Ikke? Og så bare være en fucking motherfucker. Og til sidst, så var det jo, at jeg kunne se min lille sjæl indeni. Den var bare helt forskræmt. Hvornår begyndte du at se den der lille forskræmte sjæl så? Altså, det begyndte hos en da jeg var i noget parterapi hos en psykolog, som begyndte at tale om selvrespekt. Ja.
Selvrespekt. Hvor vigtigt. Du skal respektere mig. Altså, så begyndte jeg at sige sådan noget. Du skal respektere mig, fordi jeg er meget fed. Og så sagde en der psykologen, du må ikke tale sarkastisk, når vi taler om følelser. Okay, så kan du forklare mig, hvad selvrespekt er? Der er selvværd, selvtillid og selvrespekt. Sindssygt vigtigt at dele de tre ting op, fordi nogle folk, de blander dem sammen. Uha. Kæmpe forskel på at være selvsikker, eller have selvværd. Selvtillid og selvrespekt. Selvværd. Hvad er det for dig? Altså, hvordan ser du selvværd? Selvværd. Jamen, selvværd. Hvad siger det dig? Først kom jeg til at være over i andre mennesker omkring det. Jeg skal nok vende tilbage til mit eget. Men det er fordi, at jeg føler faktisk i de relationer, mange af de romantiske relationer, jeg har været, har der været noget omkring, at vedkommende selvværd, følte jeg, var med til nogle af de problemstillinger, der var, som han puttede ind i forhold. Ja. Og så kan man tænke, men hvorfor blev du så altid tiltrukket af de her mænd, som udadtil signalerede power full on, altså altid faldet for sådan nogle meget stærke typer. Ja. Men de havde det laveste selvværd bagved. Men hvad siger det om mig? Du er en redder. Så er du måske en redder? Nej, men jeg er en redder, men hvad siger det også om mit selvværd? Hvad siger det også om mit selvværd, at jeg blev tiltrukket af det? Måske, at du har brug for at føle, at du er vigtig, at du kan noget, at du har en funktion. Så kan du fandme redde folk. Så føler du dig, yes. Det er den ene ting, og så er der selvfølgelig noget tilbage, hvis vi netop skal være lidt psykologiske i de her familierelationer. Vi har jo en tendens til, har jeg lært de sidste par år med rigtig meget terapi, at vi gang på gang på gang i vores voksne relationer, særligt i romantiske relationer, laver en connection, som minder om det uforløste. Det uforløste. Mellem det vil sige, det er sorgfyldt. Altså det, der gik galt med mine forældre. Ja. Så fordi at jeg som 12-årig pige måtte vælge min mor fra, og hun havde igen meget svigt og efterladt alene og sådan noget, så er det som om ubevidst, så har jeg nok haft lidt det der med, at jeg blev tiltrykket af nogen for det første, der havde de samme karaktertræk, og den der følelse af, at jeg skulle kæmpe for deres kærlighed og samtidig redde dem. Ja, kan det være noget med, at du sad og smilte helt vildt, hvad var det? Nå, nej, men jeg så bare den der lille Nicoline der, 12 år, ikke? Og Gud er skøn, og super smuk og flot, ikke? Og som alle drengene gerne vil have, og så ikke, jeg har valgt sin mor fra, er du sindssygt, det er hardcore, når man er 12 år. Det er en sindssygt stor vanvittig. Det er jo virkelig hæftigt. Handlingsorienteret beslutning, ja, som 12-årig at tage. Meget ind i de voksnes liv, ikke? Altså for at tage sådan en beslutning. Så tænker jeg, den der lille Nicoline, du så møder en mand, der minder lidt om den der lille Nicoline et eller andet sted, så vil du gerne redde lille Nicoline. Ej, altså, vi kunne jo blive psykologer også to efterhånden. Ja, det er det. Så hvad er selvværd for dig, Oliver Bjerghus? Selvværd for mig, det er, at når jeg er den lille havfrue, når jeg sidder nede på stranden alene, så sætter jeg mig op på en sten, ligesom den lille havfrue, og så sidder jeg og kigger ud over havet. Så spørger jeg mig selv, hvordan har du det? Og så kan jeg mærke vinden, tænker, okay, fed opfindelse af Gud. Kigger op på skyen, den blå himmel, tænker jeg bare, euforiserende lækker. Jeg kan høre, jeg kan sanse havet, jeg kan høre havet. Åh, lyden af havet, tænker jeg, den har jeg det rigtig okay med. Jeg kan mærke vandet, jeg kan mærke, jeg kan høre, jeg kan lugte, jeg kan sanse. Jeg kan lugte, den der lidt tanglugt nogle gange der. Jeg er ikke så glad for, men så er jeg glad for, at jeg kan lugte. Ja. Det vil sige, jeg føler, at livet er et rigtig lækkert koncept. Og jeg tror på Gud, ikke på Gud, som har skabt jorden i 7 dage og sådan noget. Jeg tror, Gud er menneskeskabt på den måde. Men lad os nu bare lige sige, at vi ikke er de evindelige og det øverste her i det her univers. At der er en sammenhæng. Den sammenhæng tror jeg på. Og der tænker jeg, når jeg sidder der og er den lille havfrue, så tænker jeg bare, super fedt koncept. Altså livet. Det er meget spirituelt, det der, du gør der. Ja, det er jo det tætteste, man kan. Det gør jeg, og så får jeg en grounding. Ja. Og sådan en lidt en åbenbaring. Men det er sådan en, hvor jeg nulstiller mig selv og gør mig ydmyg. Hvor jeg bare tænker, solen der bager på min krop, den der blå himmel er min yndlingsfarve. Jeg elsker også grøn, men altså grøn og blå. Det kan man se. Elsker de farver, fordi det er også jordens farve. Og der er noget helt smukt ved de to farver sammen, når man kigger på jorden udefra. Det man kan kigge op, at der er højt til loftet. Altså at man kan kigge op, og så er der bare den der fucking sol, som varmer os. Og vinden, og helt det, hvor jeg bare tænker, hvor er det vildt. At jeg kan sanse det her.
Hvor er det vildt, at der er noget, der får mig til at sætte mig herned, fordi jeg kan føle og overbevise mig selv, om jeg har noget, der gør ondt. Eller jeg lidt, det gør ikke ondt, som at nive mig, men det gør ondt indeni. Ja. Så der er også noget, der gør ondt udenpå, og jeg kan slå et andet menneske, hvis jeg vil det, eller blive slået. Det synes jeg, gud hvor vildt, at smerte kan være her. Og der så tænker jeg, at livet er så nuanceret. Det er så vildt. Og så kan jeg oven i købet bevæge mig. Altså, og så har jeg fingre, som jeg kan kilde med, og jeg kan tage ting, jeg kan putte ting i munden, jeg kan sætte ting sammen til noget, som jeg synes smager, har du set Ratatouille? Og rotten, den der blander ting, og den får sådan en eksplosion oven i hovedet. Altså, så tænker jeg bare, hold kæft, hvor er det her bare fedt. Sætter du så ned på stranden og tænker de her tanker, hvis du fx har det lidt dårligt, eller er det sådan dagligt? Så hvis du er ked af det, eller stresset? Ja, eller fuld, eller fuld, og bare går ned og nøgenbader midt om natten også. Okay. Og så sidder du der, det lyder for mig, det lyder som en form for meget positiv manifestation, meditation-agtig nærmest. Ja. Selvom igen, altså, det, meditation, der prøver man jo egentlig at slukke tankerne. Så det er nok nærmere en form for manifestation, og en meget, meget, meget positiv måde, ligesom at, at få sig selv til at være, og synes, at det er fedt at være i den her verden. Ja, jeg bliver simpelthen glad. Jeg bliver rigtig glad, og så nulstiller jeg mig på den måde, at jeg tænker, det er det alt, hvad jeg behøver. Jeg behøver ikke mere. Kæft, det er sejt. Jeg behøver ikke mere. Det er alt. Og der er faktisk også fisk, jeg kan fange, men jeg kunne bo her på den her strand. Jeg behøver ikke mere. Når jeg så går op i mit hus, og hvis det begynder at regne, jeg elsker, når det regner i mit lille sommerhus, og der er regn på taget, så føler jeg, at jeg har tag over mig. Og så tænker jeg, det er alt, hvad jeg behøver. De der ting. Og så kan jeg mærke, alt andet med mennesker, alt andet med følelser, alt andet. Det er noget, jeg bilder mig ind. Det er noget, jeg tror jeg savner ting. Det gør jeg ikke. Ikke når jeg har det der. Så er jeg fulfilled. Det er, hvad jeg kalder altså, selvværdet. Når jeg sidder der, så har jeg det rigtig godt med mig selv. Så føler jeg, wow, hvor bliver jeg forkælet. Så det er sådan, hvad jeg vil sige om mit selvværd. Når jeg sidder alene, hvis du sætter dig alene, sætter du i busken her, eller sætter dig ned til vandet, eller går ind i en skov, om du så knækker, og du bryder fuldstændig sammen, hvilket man også gør nogle gange, hvilket også er fint, men at du bare tænker, æv, lydet, det hader mig, jeg får tæsk, jeg får bank, og der er ikke noget, der giver mig noget, eller om du kan mærke vinden og træerne, og tænke, træerne er også fantastiske, men de har ikke nogen hjerne, som vi har, de har sikkert også følelser, og træerne connecter jo med rødderne nede i jorden, ikke? Når rødderne ikke var længere, så sætter svampeserne, så laver de en vej mellem træernes rødder. Så træerne kommunikerer igennem svampene. And that's fantastisk. A fact. Ja. Det er min ven, der er skovfod, Jakob Ryfer, som du også kender fra New York, som har fortalt mig det. Så der er liv i alting. Vi har bare et liv, hvor altså, der er fisk og sådan noget. Vi har et meget, meget nuanceret liv. Altså, hvor vi også kan netop slå os sammen, og elske hinanden, slå os sammen og få et barn, som vi kan sidde og glo på og tænke, wow, hvor er det fedt. Altså, Skal vi tale om det? Skal vi tale om det der med børn? Ja. Tilbage til 40'erne, ikke? Fordi der er vi jo så i hver vores lejr her også. Du har, jeg næsten ikke engang husker, hvor mange, du har så mange børn. Jeg har 4. Du har 4 børn, jeg har 4. Præcis. Ja. Jeg kunne have haft 4-agtigt. Ja, jeg har jo ikke nogen. Nej. Tilbage til den bristede drøm. Ja. Og tilbage til hormonindsprøjtninger i kroppen. Bum. Det må du få et par stykker af. Knock out. Ja. Tilbage til fed. Hvorfor blev jeg fed? Det er hormonindsprøjtninger. Ja. Hvor gør man det? Hvor mange tager man? Hvordan, er det bare ligesom bare ind i maven og sprøjter? Lige ind i maven. Ind i maven. Og imens du gør det, så vokser maven, og den vokser, og den vokser og vokser, fordi den pumper æggene op, så de ligesom bliver mere klar til at skulle blive gravid. Og så er det jo så bare ikke altid, at graviditeten lykkes, når du så bagefter mixer. Det der, som I mænd har, der kommer ud, når I bliver excited. Sæden, der lige kommer op med 1000 millioner små celler, ja, der bare svarer til, at hele jordens befolkning bare begynder at løbe en vej, den der når først rundt ind. Ja. Den ene celle, ikke? Mm. Og der er kun et æg i en kvinde. Og nogle gange 2 æg, så er det tvillinger. Er det ikke sådan der? Nej, altså, vi har masser af æg. Vi har mange æg. Ja, men der er kun et, der kan blive befrugtet, er det ikke? Nej. Nej, man kan også få befrugtet flere. Flere. Så derfor, at nogle kvinder, når de laver de her hormonbehandlinger, så kan de få trillinger eller firlinger. Men fordi at det er sket meget, så man begyndt at lave et system, hvor man faktisk kan sige, at man kun vil have et, så de kan gøre det sådan, så man kun får et. Et barn. Mm. Jeg ved, at du ikke er den eneste her i Danmark, hvor det ikke er sket.
Der var rigtig mange tilfælde, faktisk. Ikke? Ja. Altså, jeg prøvede jo så kun én gang, men det ændrede min krop så drastisk, og graviditeten lykkedes, som sagt, ikke? Og så det, der skete bagefter, det var, at fordi jeg var blevet pumpet så meget med hormoner, og jeg tog nok omkring i hvert fald 7 kilo på, bare i væske og hormoner, og så fordi, at min krop, den ikke fik lov at fuldføre graviditeten, så er det som om, den er holdt på det der, og den er sådan, ja. Hallo, jeg skal jo være gravid, what the fuck? Ja, den har bare fået sådan et, ja, du skal være gravid, du skal være gravid, du skal være gravid. Ja, og lignende, den var gravid, fordi det... Har du, er det én indsprøjtning? Nej, det er 12. Mange. Det er 12 indsprøjtninger? Ja, cirka 12 dage i træk. I hvert fald. Bare så med den højeste selv, dosis, og det vokser og vokser, og der lignede jeg jo en, der var gravid i 5. måned. Da det var, jeg havde alle de der indsprøjtninger. Hvad føles det? Sindssygt. Ja. Men, altså, du ved, hvordan vi kvinder bliver. Nu har du jo haft en del kvinder i dit liv også. Mm. Hvordan vi bliver, når vi bliver præmenstruelle, ikke? PMS. Oh. Ja. Forestil dig det der PMS gange 1000, ikke? I følelser ud i alle kanter, altså. Og så bagefter sorgen forbundet med, når det ikke lykkes at få det skide barn. Ikke det skide barn, det skal jeg sige. Og så sorgen bagefter, når det så ikke lykkes. Det er jo ikke noget, barnet gør, det er bare når man sidder fucking pumpet der lys med det der. Så det er derfor, at jeg både single og ikke nogen børn. Et par bristede drømme her i 40'erne. Ja. Men tilbage til selvværd. Altså, jeg vil så sige, at jeg er sådan en fighter-type, som så, når det nu er, at det ikke skulle lykkes, der tror jeg, hvis jeg skal tale om det positive ved mig og mit selvværd, der tror jeg, det er, at det her med, at jeg bare er så fandens god til alligevel bare at være alene og do everything, altså bare klare hele lortet selv. Ja. Næsten for at gå nogle gange. Er det ikke egentlig et tegn på et godt selvværd? Det håber jeg. Hvad tænker du? Altså, det tror jeg. Det er sådan lidt, altså nu kan jeg jo kun se ind for, hvad jeg selv har forstået, fordi jeg har ligesom jeg har formået at gå på enormt mange musikskoler og gymnasiet, uden at fatte, hvad det egentlig er, man laver. Ja. Så har jeg også været til mange parterapitimer, uden at fatte, hvad der egentlig foregår. Arh, jeg men bare snakker med alle. Det sætter sig om på rygsøjlen, på harddisken et eller andet sted. Ikke? Men igen, altså det der med selvværd, det er også noget, jeg vil sige, at du har det godt, når du er alene. Ikke? At du føler, jeg er i godt selskab. Ja, altså, jeg elsker at du ikke kan sige, jeg vil væk, jeg skal væk, jeg kan ikke klare det, jeg skal have mennesker, et eller andet. Altså, ja. Ikke? Altså at du kan sætte dig ned og lave noget, og så være glad over resultatet. Ikke? Altså alene og være glad for resultatet. 100%. Ikke? Altså jeg forestiller mig sådan, at du går ned og kører ind, og så tænker man, hey, godt købt den. Altså i stedet for bare sådan, noget lort. Ja, altså jeg kunne faktisk have svært ved at se dig nogle gange være alene i så lang tid, som jeg har været periodevis. Ja. Og det er ikke noget med, at du ikke har et stærkt selvværd. Men jeg tror bare, igen, der er bare nogen, der... Jeg har vendet mig til det som barn. Det her med, at jeg er god til at være alene, det er sådan en overlevelsesmekanisme. Men det er en fed en at have, fordi at, jeg har aldrig været typen, der bare kan gå fra forhold til forhold. Men en anden dag, der fik jeg sådan en reading af sådan en spirituel kvinde, som sagde, at jeg virkede for stærk, som om en mand slet ikke havde brug for mig. Og der havde jeg sådan et, det er altså bullshit, fordi det kræver bare en mand. En mand, der ikke havde brug for dig, eller at du ikke havde brug for en mand? At jeg ikke havde brug for en mand. Så en mand kunne måske føle, at jeg slet ikke havde brug for ham, fordi jeg var så selvstændig og stærk. Men lige så snart en mand, den mand, der nu tør komme til mig, og hvor der er kemi og alt det her, så er det lige præcis der, at jeg netop har behov for at bare kunne være kvinde. Mm. Så det er lidt misforstået. Altså nu kender jeg dig efterhånden. Okay, godt. Mm-hmm. Altså jeg har i hvert fald været op af dig i perioder, altså, mm-hmm. og igennem hele livet, fra da vi var teenager. Ja, ja. Altså, da jeg mødte dig første gang, sådan noget, der blev jeg bare bange og genert. Der synes jeg, du var for lækker. Det kunne jeg vel slet ikke kunne finde ud af. Så ville jeg se alle mulige dumme ting og sådan noget der. Ikke? Så jeg tror, at det kan have en indvirkning på mænd. Okay. Du har også en dybde, altså, som er interessant. Og godt kan skræmme nogen mænd. Det synes jeg er mærkeligt. Det synes jeg, altså... Der tror jeg, det er mere, at du er stedig, der kan skræmme nogen mænd. Er jeg stedig? Det tror jeg. Altså, jeg kan også huske, da vi så mødtes i New York og boede sammen der, ikke? Og der havde vi jo begge to en crush på nogen, som vi talte om. Ikke? Ja. Og så blev vi enige om, at vi skulle ikke bolle. Ja. Så ville vi sikkert kende hinanden, fordi vi begge to er idealistiske. Og sådan noget, og så ville de så sikkert bare springe væk fra hinanden. Ja, jeg tænkte nemlig, du var jo verdens topmodel der. Altså, du var på det højeste af din karriere. Ja. Jeg tror, dengang var jeg ikke klar over det, men jeg har senere tænkt ubevidst, så var det bare sådan,
No. Han skal slet ikke komme så tæt på det, fordi det går helt galt. Ja, ja. Og jeg har altid følt, at vi havde en connection, hvor det sådan, det må bare ikke blive ødelagt. Nej. Men det var det, jeg kunne mærke, at grunden til, at du slap for at blive boldet af mig. Det er fordi, at du havde så lækker musiksmag. Men hvorfor? Fordi jeg vil gerne have så gad mere. Du ikke at bolle mig, fordi jeg havde lækker musiksmag. Nej, fordi så bliver jeg bange for at miste dig. Fordi du vil miste den gode musiksmag. Ja. Jeg vil hellere have din musik end at bolle dig. Fordi... Så det er derfor, nu får jeg sandheden, hvorfor nogensinde, eller dengang for 20 år siden, hvor vi boede sammen i New York, at grunden til, at du så godt kunne lade være knalde mig, det var fordi, du ikke ville miste min musiksmag. Ja. Så det skulle da godt, at jeg også har lavet sådan en karriere ud af min musiksmag. Ja, jamen det vidste jeg om. Jeg kan huske, når vi gik i byen sammen, pigerne kom over til mig lige med det samme, sagde, er hende din kæreste? Så sagde jeg, nej, ikke rigtigt. Så du scorede faktisk meget. Er du sindssyg? Altså, jeg har aldrig scoret så meget, som da jeg gik i byen med dig. Altså, det var sådan, nej, vi vil altså ikke komme ind imellem jer, vi vil ikke forstyrre for den. Sagde de det? Det kan jeg huske. De var der som, simpelthen som fluer på en lort, ja. Altså, eller som du personen. Nej, så det vi havde sammen, det var rigtig fedt, og det gjorde også, at det var noget, der, som jeg også sagde nogle gange, der mindede mig om min barndom. For min mor boede sammen med min onkel. Så var der noget ved mig, der mindede dig om din barndom? Om vores forhold. Ja, okay. Altså, ja, ja, ja. Og her dig, og du var bare lækker, du var smuk, store bryster, blå øjne, langt hår, altså helt fantastisk lækker og sød. Og så havde vi ikke de der, hvorfor, når du, det der, det havde vi ikke. Nej, fordi vi ikke var involveret. Vi ikke var involveret. Ja, det er vi var bare venner. Ja. Ikke? Og vi puttede sammen. Jeg lå holdt med dine store bryster, ja. Og vågen fandt i søvn med stiv pik, og vågnede med stiv pik, men vi bollede aldrig. Men det der, så længe det bliver mellem os to, ikke? Ja, det er så længe det bliver mellem os to. Men vi bollede ikke. Helt privat. Så jeg var liderlig et halvt år. Altså, ja. Men det er noget, jeg kan, det der med at være hende, den eneste kvinde, som ikke gider knalde, har, ikke fordi jeg er gad, men du ved, som kan lade være med at knalde ham, som alle de andre vil have. Ja. Og det er en eller anden. Det er stadigt. Det er fucking stadigt. Det er stadigt. Ja, det er stadigt. Det er stadigt. Folk bare var sådan, but why? Ja, fordi livet skal være kompliceret, ikke? Jo, men jeg kunne mærke på dig. Altså, når du begynder så at tale om de der crush, du havde, så tænker jeg bare, jeg skal ikke være ham. I don't wanna be that guy. No, why? Fordi det ville fuck mig fuldstændig op. Hvorfor? Det, du var så meget i hovedet. Du var så idealist. Og så kunne det også være sådan, at så kunne, måske skulle vi gøre sådan, og så ville vi være sammen på den der måde. Men det ville så udlade, at det ville gå derover. Men hvis det gik derover, så kunne det også godt være. Så var det sådan, og du måtte ikke blive for tæt. Men hvis det var langt væk, så kunne du ikke forstå, hvor det var han. Og der var, jeg sad bare kigge. Og så tænkte jeg bare, gud, hvor jeg er glad for, at jeg er ham, der sidder og lytter til det der. Og det er ikke ham, der bliver talt om. Oh my god. Jeg var altså også lige ung, ikke? Jo. Jeg var lige lidt ung. Ja. Jeg ser lidt anderledes på tingene nu. Ja, jamen, men, det gør du, men du har... Men jeg kan godt fortælle dig, hvad der er foregået der, fordi at jeg har jo gået... Du har kunnet vælge at vrage mellem alt. Og jeg har gået i 50.000 terapitimer siden dengang. Så det, jeg ikke selv vidste dengang, jeg ikke kunne se, det var faktisk det her med, at jeg var så angst for at lukke nogen helt ind tæt på. Så det var derfor, jeg blev ved med at være forelsket ham der Mariano, fordi han var jo gift, ham kunne jeg ikke få. Og derfor var jeg heller ikke rigtig en relation med ham eller noget. Nej. Det var bare sådan en fantom. Ja. Forelskelse herude. Og, men dengang anede jeg ikke, at det var min mekanisme, fordi jeg ikke turde på nogen tæt på faktisk. Så hvis der stod en lige foran, man kunne få, nej, ham var jeg ikke vild med, nej. Så det var ren indbildning, det var jo igen, altså... Ja, altså, der måske fik jeg så også det bedste af dig. Fordi, altså, vi havde jo fed kontakt, jeg kunne huske, vi havde endeløse aftener, hvor vi sad og talte, og drak en flaske vin, bare en flaske vin. Ja. Altså, jeg har aldrig drukket vin så langsomt i hele mit liv. Jeg er nemlig sådan en langsom drikker. Ja, og det var så behageligt, fordi jeg var eddermame på en havoc, da jeg mødte dig. Mm. Altså, der var smæk, jeg tjente fucking kassen, jeg arbejdede sammen med topmodeller, og jeg tog masser af stoffer og drak meget. Og var ved at miste en god del af mig selv. Jeg fik aldrig rigtig spillet og sådan noget der. Men, og der kan jeg huske, at du kom ind i lejligheden. Så var der en kvinde hjemme lige pludselig. Det gjorde, at der blev lækkert og æstetisk. Og så kom du bare hjem med de der kassettebånd dengang. Som bare, som Jonas, Jonas Trampe, som vi også boede sammen med, som også har fed musiksmag. Jeg elsker jo alt med Prince, Talking Heads, meget 80'er musik. Men du kom ind med det bånd, når du kom hjem om aftenen der, og du havde været ude, og så lavede du den her. Så blev den der radio stillet, og så sad vi rundt omkring, og så ned og hen i flaske vin, og så skulle vi sidde og lytte til musik.
Og det er jo en fantastisk ting. Altså, det er jo det, jeg elsker. Det er det. Altså, der er kun én ting, jeg elsker mere end at bolle, og det er musik. Ja. Kombinationen af det er fantastisk. Men det, vi havde sammen der, Neo, og især mig og dig, også Jonas også, det der med, at når der var et bånd, så sad vi omkring den radio og lyttede til det der, og var på eventyr der. Og det vil jeg sige, det er den dybde, jeg altid har virkelig holdt af i dig. Det er, at du er en fucking homegirl. Og du kan komme med det der bånd, så der bliver helt stille og alle bare sådan lidt. Gud, det er sjovt at høre det her for mig, fordi jeg tænker, gud, der har jeg jo lavet forarbejdet til at være DJ. Ja. Du sad til gengæld, kan jeg huske, og skrev og skrev og skrev i de der notesbøger. Du har jo en lille forfatter i dig, som du så også er i gang med at debutere med nu. Og have notesbøgerne med i dag også. Altid det var benen af. Jaha. Du skrev og skrev, og det inspirerede mig til også at prøve. Jeg var ikke lige så meget i den. Jeg var mere med musikken. Ja, ja. Men ja. Det var det der kunstneriske noget. Ja. Men hvad hedder det? Hvad har du egentlig? Må jeg se, hvad du har skrevet? Ja, du til det her i dag? Jeg har lavet noter, fordi jeg blev simpelthen så glad, da du sendte mig et billede i går af det her setup. Ja. Det der engagement. Og så fik det mig til at tænke på, om jeg i virkeligheden måske først er klar nu til at være radiovært, eller sådan at vokse op, fordi da vi arbejdede på MTV, jeg havde fucking tømmermænd hver dag. Ja, det havde du faktisk. Altså, hver dag. Ikke? Og jeg elskede jobbet. Og en del af præmissen for, at vi kunne lave det arbejde sammen, det var, at jeg hentede dig, for ellers så vidste man nok, så kom du måske ikke, vel? Ja. Men der er sket en kæmpe udvikling med dig siden. Er det halvandet år nu, siden vi stoppede der? Ja. Halvandet år kunne være tænkt gået hurtigt alligevel. Og jeg kan også mærke på dig, at du vil være klar nu til at lave et stabilt radioprogram. Ja. Så det er det, vi sidder her for. Ja. Og det er også derfor, at vi også har talt om det her program. 40. Følsom og fantastisk. 40. Fed og fantastisk. Og fantastisk og følsom. Men de der F'er, om det er 3 eller 4 F'er. Ja. Jeg har prioriteret nogle andre ting. Jeg har sat mig selv til side fra bylivet og alt det der druk og alt det der, fordi det får mig væk fra den person, jeg gerne vil være. Ja, men du har også haft nogle år. Nu tilbage til det her bristede drømme og familiesetuppet, som man så gerne vil have, når vi er i 40'erne. Du har også haft noget modgang. Jeg ved ikke, hvor dybt vi kan gå ind i det, men der har været nogle ting omkring. Du har jo 4 fantastiske børn, og Oscar er jo så stor, at I praktisk næsten bor sammen, ikke? Jo. Og så har du jo de 3 andre børn, og der har jo også været noget der, men sådan rent juridisk, altså, ved jeg slet ikke, hvor meget jeg har jo 3 børn, som jeg ikke har set i halvandet år her. Ikke? Nu så jeg dem her i sidste uge, hvor vi var i Tivoli sammen, og som jeg selvfølgelig elsker rigtig, rigtig meget, holder mig, og de elsker også mig. Men man kan sige, at vi har aldrig kunne finde ud af det, moren og mig, og være forældre. Der var aldrig kunnet ud af. Vi har failet hele vejen igennem. Ja. Altså, vi har fået simpelthen 0-0 i karakter. Om at være forældre. Vi har også haft et forhold, hvor der var enormt stor kærlighed. At kærligheden var så stor, at vi kunne sætte nogle rammer for det forhold. Hvordan har det været for dig at få taget dine børn fra dig i halvandet år, hvor du ikke selv kunne vælge? Jo, det har været så forfærdeligt. Jeg har haft tanker med at sidde med et jagtgevær i munden, altså at snakke så meget om at skyde mig selv, så til sidst min ven kom, og så satte han 2 patroner til et jagtgevær. Og sagde dem her, der er sådan ekstra store slugs i. Så hvis du putter dem i og trykker, så er der intet tilbage. Altså, selvom du rammer lidt ved siden af, det blæser hele fucking knuppen af dig. Så han hjalp dig til, at du skulle gøre det? Han satte 2 slugs og sagde, du må ikke have sådan her. De skal være inde i et skab. Og så beholdt jeg bare en af dem. Bum, sådan til et jakkevær. Og så sagde han, prøv at ende, så synes han faktisk, at jeg skulle gøre det. Eller også så synes han, at jeg skulle komme videre med mig selv. At rejse mig på det der. Altså, alle mennesker kan rejse, det var nogle rigtig gode, det er ret hårdt sagt. Men jeg sagde, nu har du siddet og været et offer i så lang tid, og det hjælper dig ikke noget sted hen, og du spilder din egen tid, du spilder også vores andres tid. Ja. Og sidde og høre dig med en bajer i hånden, og gå i by, og se dig fuck dit liv op på den måde, og tro, at det er på grund af noget andet. Det er, der sætter du os alle sammen på hold. Mm. Og så begyndte han faktisk at holde op med at drikke, fordi han synes, jeg var så dum at høre på. Ligesom for at vise mig også, hvad vejen var, hvor han bare tænkte. Det er altså en god ven, du har der. Han er rigtig god ven. Jeg har kendt ham siden første klasse. Wow. Nikolaj hedder han. Ja. Første klasse på Ingrid Jespersen skole, og så var vi rivaler til 7. klasse, og rigtig gode venner der. Ikke? Fordi først skulle jeg sige, puha, hvad er det for en ven der lige, men det har været bevidst, han har gjort det der. Ja, ja. Han har alligevel tricked dig, fordi du så også måske har troet med, fuck, jeg skyder bare mig selv, jeg tager mit eget liv.
Så det var en rimelig vild handling, han gjorde der. Han så igennem mig ret hurtigt, og så kunne han se, at det er en fuldmandstale, det der. Ja, ja, ja. Og det er bare en undskyldning. Han vidste godt, du ikke ville gøre det, men det var faktisk for at give dig et fucking wake-up call til at komme ud af offerrollen, ikke? Jo. Ja. Jo. Der er heller ikke noget værre end at sidde fast i offerrollen. Nej, det er så hæftigt. Det er så hæftigt. Ja, og gud, hvor kan man være glad, hvis du har en ven, der giver dig et fucking seriøst los i røven. Ja. Og der skal æder med mig et los i røven til. Det skulle da med mig. Altså, skræmmende. Men gik den, så gik den. Og der, jeg kunne ikke vågne om morgenen, for jeg havde så dårlig samvittighed. Jeg kunne ikke vågne. Jeg lå bare sådan, og jeg havde meget. Ja. Indtil klokken 2, mand, eller når jeg skulle sove til klokken 4. Og så gjorde det ondt i min krop. Og stå altså, op bare. Gud gjorde til sidst, at jeg vågnede i smerte, så jeg ikke kunne sove. Det var sådan til begyndt at starte. Jeg vågnede i smerte, sådan her, og jeg bare tænkte, om min ryg, så måtte jeg strække ud op ad køkkenbordet og ligge og lave fucking yoga for at kunne gå ind og sove videre. Det der, det er psykosomatisk. Jeg har selv oplevet det i en soveproces, netop efter det forhold der, jeg kom ud af, som var, hvor der foregik nogle ting også, hvor man ligesom har mistet sig selv, og hvor... det er sådan et stort emne, men hvad hedder det? Det satte sig, og det har det gjort, og jeg kæmper stadig med det også fysisk. Det er ret vildt. Ja. Hvor det kan blive som en slags gigt. Ja. Så følelsesmæssige smerter kan virkelig sætte sig i hele din krop på den måde. Ja, det er helt utroligt, at det kan sætte sig i kroppens hukommelse. Ja. Nu ved jeg ikke, jeg er ikke nærstuderet. Nej, men det er traume. Det er bare traumesmerter. Ja. Og du kan ikke bare lige snappe dig out of it, sådan der. Men er dit blevet bedre nu så? Ja, det er det. Det er det nu. Det er en anden form for afstraffelse, men det får mig igen til at tænke på, om der er en Gud. Og jeg tror igen ikke på, at det der Gud er en mand, altså, og har en race, eller det tror jeg ikke på. Men at der sker nogle ting, og der er nogle signaler, der er nogle energier. Du fortalte mig engang om synkronicitet. Mm-hmm. Efter du fortalte mig om det, så begyndte jeg at opleve det. Ja. Altså, der sker noget der, så får du til at tænke på det, og så sætter det i gang. Ja. Det var virkelig fedt. Det fortalte du mig om, da vi var værter sammen. Ja. Er du begyndt at lægge meget mærke til det nu så? Mest når jeg er op af dig. Ja, okay. Altså, det er også derfor, jeg rigtig gerne vil lave det her, fordi jeg altid holdt meget af din energi. I lige måde. Fordi, at du er, jeg synes, du er fokuseret på mange punkter. Du er meget rolig. Nu har vi siddet og mediteret sammen et par gange. Det har vi gjort. 3 gange har vi nu lige siddet og slappet af, og det kan du godt lide, før at du laver et program. Ja, første gang, vigtigt. Der var jeg lige ved at tude over den musik, og jeg sad og hørte frekvenserne og tænkte, wow. Anden gang, der kunne jeg høre, at du sad og virkelig prøvede at få hele stemningen ned, hvor jeg sad her sammen med min unge kæreste, og vi sad og fnissede. Der var og vildt. Det var sådan lidt fra sådan et, prøv nu. Du prøvede at falde ned for os alle sammen. Ja, ja. Og her, den sidste gang her, eller den seneste gang forhåbentlig, og ikke den sidste i dag, der synes jeg, at du rejste op meget, meget hurtigt i går. Der gik det meget hurtigt for mig, for der kunne jeg godt have siddet her. Ja, der kunne jeg se, at du sad, du var svedet væk. Du kunne have siddet 20 minutter endnu. Det var virkelig lækker. Ja. Jeg havde svært ved at give slip først, og så kunne jeg mærke, endelig, den kunne jeg godt tænke, at det har jeg sgu brug for. Så, men som sagt, der, du sendte mig et billede i går af setup'en. Og det her setup, det er jo mere end, hvad man lige ser her. Mm-hmm. Det er nærmest mere interessant at se den her vej. Med 1, 2, 3 kameraer og lamper, og det hele sat op. Og, altså, ja. Og du optager det selv, og du redigerer det selv. Mm. Altså, det er jo totalt wow. Altså, det er jo virkelig, det er lækkert, det er jo kvalitet. Det er jo tilbage til hende der den enrådige selvstændige, som bare kan det hele selv. Som bare kan det hele selv. Ja. Og skal kunne det hele selv. Ikke, så det vil jeg meget gerne lære dig, Nicoline. Og hende har du altid været for mig, en meget, meget stærk kvinde. Altså, jeg er jo sindssygt glad for, at du kom ud af det der forhold der, fordi jeg ville være surt at miste din kunde til bare sådan en lille mulig, der går og vælger tapet og tæpper og sådan noget der, ikke? Ja. Og de talent skulle gå ud på det. Ja. Altså, så jeg ser det jo som en befrielse. Ja. Jeg er jo rigtig glad som din kammerat. Mm. Men jeg kunne også godt se, da du var inde, var det meget vigtigt for dig. Altså, at være i det forhold. Fordi at der var en ordentlig omgang kærlighed, du lige skulle have suget ud. Mm. Måske det, der var ved ham, du var sammen med, måske fik du ensrettet kærlighed af ham. Måske havde du en følelse af, at du nærmest var den eneste i hans liv. Mm. Og der ikke var nogen andre, som han skulle, altså, så, at han virkelig elskede dig. Mm. Altså, at den der koncentreret energimængde af kærlighed, der bare... som også kan være den, der gør, at man går fra det til sidst. Det er i hvert fald... det er ikke sundt, hvis man har den der følelse af, at nogen sidder på en. Og at man bliver nødt til at lægge låg på alle sin kreativitet og alt det, som der... Følte du det? Ja. Ikke følte, jeg gjorde det. Det gjorde du, men fordi det
det kan godt være lidt i et forhold nogle gange. Så jeg kan mærke, at jeg udfordrer ved en masse ting, fordi at jeg bliver kærestekedelig. Men hvad er det der med at være kærestekedelig? Hvorfor synes du det at være kærestekedelig? Kunne man give det en anden definition, at du bare er kommet i send? Altså, ja, jamen, det er også det, men altså, jeg skal ind og gøre det her, for eksempel, så skal jeg lige have nogle kærestekedelige dage, nok til at tænke, det her, det stimulerer mig ikke. Fordi så gider jeg ikke tænde at spille. Jeg gider ikke at lave noget. Jeg gider ikke gå ud og feste. Jeg gider ikke en skid. Jeg vil bare gå rundt deroppe i mit sommerhus, sammen med min kæreste. Men efter jeg så har gjort det, i 4 dage, hvor jeg tænker, nej, jeg vil ikke i biografen. Jeg vil ingenting. Når jeg så har gjort det i 4 dage, så tænker jeg, jeg vil fucking dø, mand. Jeg bliver nødt til. Altså, fordi det får mig til at slappe af. Det får mig ikke til at slappe af og bare gå rundt der. Så hvis jeg ikke har, det har jeg ikke haft indtil videre. Det er først nu her i mine ældre år, at jeg kan give mig selv det spark i røven og komme ud af forholdet. Og så bliver jeg sur. Havde du måske svært ved det, da du havde det forhold? Om jeg havde svært ved hvad, præcis? Altså, I havde penge, ikke? Og I rejste lidt rundt og sådan noget. Havde du så svært ved at sparke dig selv i røven? I havde mange penge? Ja. Var det fedt? Ja, men ikke fedt nok til, at jeg ville miste mig selv på den måde igen, for så at leve sådan et liv. Prøv at sige 3 ting, der var rigtig fede ved det. Friheden. Eventyret. De manglende bekymringer til at skulle betale regninger og alt og være i verden. Ja. Man skulle slet ikke tænke, altså skulle kigge på noget og hvad noget koster. Og så 3 ting, der ikke var gode ved det. Der ikke var gode? Ja. Fængslet. For at have det der liv, det havde en... Konsekvens? Det? Ja, altså konsekvensen for at have det liv. Blev du begrænset af det? Ja, ekstremt begrænset. Det var meget sådan, du får alt det her, men så skal du også magge ret op i hundekurven. Ikke? Altså jeg tror rigtig mange setups på den måde, hvor den ene har pengene, og rigtig mange af dem, og magten. Farligt. Ja, det er farligt. Det er det farligste, du kan gøre, det er at give slip på dig selv, for at komme ind i den her safety box. Ja. Det er nemlig simpelthen en safety box inde i en bank. Dem der helt inde bagved. Uh-huh. Med en lås, du ikke kan break up. Så sidder du der, inde i det der guldbur. Ikke? Det har en pris. Det har det, altså. Så det er derfor, det er så vigtigt for mig, at jeg skal kunne klare mig selv altid. Ja. Mere end nogensinde efter det der forhold. Ja. Det er også derfor, vi tænkte på 40 fed og fantastisk. Fantastisk. Fordi vi begge to har det til fælles, at vi har været nogle vildbasser, da vi var unge. Vi har begge to rejst fantastisk meget. Mm. Jeg har haft nogle fede oplevelser. Mm. Jeg har haft nogle nære oplevelser af kærlighed. Altså, og man har været virkelig forelsket, ikke? Jo. Altså, begær. Ja, passion. Vi har begge to haft det, at vi altid har haft en sidegeschæfte, som har betydet mere for os end nærmest vores private, og det har været musik. Altså, at man har haft det kunstneriske element. Jeg har jo heldigvis kunne lave en karriere ud af det, ikke? Jo. Det, hvor du er for evigt topmodel. Du kan stadig leve af dit udseende, fed eller ej. Altså, der fik jeg lige musikken ind over. Ja, men der var det også der, hvor jeg ser op til dig, fordi du havde sgu lige lidt mere nosser, end jeg havde. Fordi jeg tror aldrig været musiker. Jeg har spillet bas hele mit liv. Nej, det er fordi, at du var skabt. Du er så naturtalent og skabt til at være model. Og det er lige meget, om du tager på eller ej. Og det samme, når man sætter dig foran et kamera. Så det er sådan en karriere. Du er ligesom de der få modeller. Du kan være det hele livet. Du kan blive ved hele livet. Ja. Det kan du bare. Altså, og det er derfor, at du ikke har blevet nødt til at skulle leve af musikken. Jeg var lidt mere udfordret i forhold til at bare kunne være model for evigt. Det var ikke rigtig kortene for mig. Nej. Derfor gik jeg den anden vej. Det føltes meget mere naturligt. Hvor gammel er det helt præcis, du er? Jeg ved, du er selvfølgelig 40. Jeg er flere 40. Flere 40? Jeg er 45. Jeg er 45. Du bliver 46 lige om lidt, så? I oktober. Ja, fordi jeg bliver... De 48, skal jeg sige. Jeg er 48. Nej. Der var jeg ved at begynde at flyve væk. Jeg flyver væk. Jeg skal sætte væk. Kan du huske også, da vi sad og talte, det der 40 fed og fantastisk, ikke? 40 følsom og fantastisk. Fed, det står også for følsom, ikke? Der kan vi have det lidt, der kan jo... og så lavede vi også sådan en der, fordi grunden til, vi kom på det... Fordi du stod i den der crosswalk der, mens vi talte om, ja. Hey, du ringer op og sagde, skal vi lave et radioprogram? Så sagde jeg bare, det kan jeg sige ja til lige med det samme. Yes. Det vil jeg gerne. Ja. Så siger du, jeg står i den der nu.
Og så sagde jeg, det har jeg også gjort. Det, der skete, det var, at de 3 dage, 4 dage, jeg var i gym hver dag, der tog jeg 1 kilo på om dagen. Ej, så ja. Så jeg gik fra 86 kilo op til 91 kilo. Jeg har også taget på, jeg træner 3 gange om ugen minimum og yoga, og jeg har taget på, er det så fordi fedtet bare bliver omdannet til muskler? What the fuck is going on? Og så, ja, nemlig, så stod vi og grinede lidt af det i telefonen, og så sagde vi begge to, hvad sker der? Hvad sker der? Ikke? Vi er fucking blevet 40 og fede, eller fede og 40. Nej, ja, 40 og fede og fantastisk. 40 og fede og fantastisk. Og vi har altid været følsomme. Ja. Og så sagde vi bare begge to i munden på hinanden, hvad sker der? Så begyndte vi at grine hele tiden. Og så tænkte vi, det er det, vores program hedder. Ja. 40 og fed og fantastisk. Hvad sker der? Ja. Eller, hvad skete der? Og det kunne jeg jo godt lide, fordi vi har været venner i lang tid. Og jeg kan jo godt lide det der med, at vi sætter os ned og reflekterer. Hvad skete der? Det synes jeg er fedt. Det er fedt at have et venskab. Mm. Og vi har kendt hinanden i lang tid. Mm. Jeg synes, det er rigtig dejligt at sidde med dig og mærke din energi. Og så reflektere over, fordi vi har hele livet, I fucking know you, Eddie. I know you, Eddie. Ikke? Og vi har set i 3 perioder i vores liv. Yeah. Først var der vi teenager, hvor jeg tog, der lå det rundt med de her blomster. Yeah, det var så dødelig lækker. Og sådan nogle store bamser her. Keep coming. Ja, det var bare, altså, alle drengene, vi var, ja, de er der, du har stadig bamserne. I det mindste er de der stadig. De er der, ikke? Og det er jo fantastisk. Mm. Jeg elsker jo store bryster. Ikke? Det er jo bare så dejligt. Ikke? Videre fra brysten. Det kunne også for den der historie, jeg læste op for dig. Der. Det var også lidt morsomt, da jeg skrev noget. Men jeg synes, det er dejligt at sidde her og reflektere over livet. Og det er et signal, som jeg er meget glad for at sende ud. Og det er derfor alt vores kavlen her, vores inside humor og historier, hvor jeg synes, de bliver relevante. Ja. Fordi at, altså kan man kalde det fordybelse, eller tidsspil, eller, men jeg er stor fan af, at vi to sætter os ned sammen, og reflekterer over livet. For jeg kan godt lide at pikke din brain. Likewise. Det er altid god altså, til. Det synes jeg altså, så det er derfor, jeg gerne vil lave det her med dig. Og jeg vil også gerne involvere andre mennesker. Jeg skulle lige sige, det kunne være spændende også at involvere andre ind i vores interne friendship, med alle vores, alle vores følelser her. Ja. Og så ligesom få en tredje part ind og berøre forskellige emner, ikke? Og der hvor jeg vil ikke anbefale, men hvad hedder det? Og inspirere eller sige på grund til at jeg synes andre folk skal høre det her. Ja. Det er fordi i den tid hvor man sidder på Instagram og får followers eller liker ting eller når jeg gør det, så har jeg det ikke sådan, yes! Nej, det har jeg ikke rigtigt. Og jeg ved, hos min far, når jeg overbesøger ham, så bliver han meget, meget skuffet, hvis jeg tager min iPhone frem. Okay. Og han siger, at det dræber altså refleksionen. Jamen, det er rigtigt. Ej, hvor han sej. Og så siger han ja, og så var jeg oppe hos ham i påsken her sidst, og så sagde han ja. Hvorfor er påsken 7 dage? Hvad er påsken? Hvad er tallet 7? Det er ham, der har lært dig at reflektere. Og så begyndte vi at tale om det. Ja. Og det var så pinligt, fordi at jeg intet vidste, hvorfor jeg sad op hos ham. Han spurgte, hvorfor sidder du her i dag? Så du vidste ikke, hvad påske stod for? Nej, ikke rigtigt. Altså, det var Jesus opstigning. Jeg vidste ikke. Jeg ved det ikke. Der er 7 dage i påsken. 7 er et helligt tal. Hvorfor er det det? Og det, han endte med at sige, det var, at du ved ikke, hvorfor du er her i dag. Og det synes han var rigtig trist. Sej fordi nok, det kunne han godt lide. Og der var det så dejligt af min far at blive sat på plads på den måde, i stedet for at sidde på telefonen. Mm. Og da vi var færdige der, så sagde han, har det ikke været dejligt at tænke bare, hvor er jeg glad. Ja. Fordi han har lært mig noget historie, om hvor vi kommer fra, og så vidste jeg også, hvor jeg skulle på vej hen. Og det er heller aldrig for sent. Altså det, at du har dine forældre nu, det er jo en kæmpe, kæmpe gave, kan jeg bare sige til dig. Ikke? Jo. Og det er aldrig for sent for en forælder at begynde at stadig at kunne opdrage og give god råd og alt det her. Altså, jeg havde sgu den bedste relation nogensinde med min far de sidste par år, inden han døde. Ja. Så det skal du bare være så taknemmelig for. Ja. Ja. Det er også en kæmpe gave. Ja, det er også det, jeg kan mærke, når jeg kommer op i årene. Mm-hmm. At man skal tage tilløb til at miste dem, man har kære. Jamen, det er når det sker. Ja, det er godt. Det er livsændrende. Ja. Det sætter livet så meget i perspektiv. Ja. Men jeg tror også derfor, jeg har gjort de ting, jeg har gjort. Fordi jeg ikke vil i kontakt med det.
Ingen fordybelse. Ingen fordybelse. Ja. Men så kan du være igennem livet med skyklapper på, og beskytte dig selv, ikke at føle noget, og leve et overfladisk liv med overfladiske bekendtskaber, hvor ikke have venner, der for nære. Ja. Når dine forældre dør, så kan du ikke det mere, Biller. Jeg kan ikke tale for alle, jeg kan bare sige, jeg har altid været en dyb person, men jeg har ligesom dig valgt at blive flyvsk, lidt flygte og leve det der flyvske liv. Mig, ja. Indtil min far døde, det ændrede mig fuldstændig. Der kom en helt anden frekvens. Som også er spændende. Det er pissehårdt, men det er også spændende. Ja. Det udvikler dig. Ja. Men det tror jeg på. Altså, så bliver man sårbar for real der. Ja. Og den sårbarhed forsvinder aldrig. Nej. Igen. Nej. Det er, hvis jeg siger, nu har du også børn, og det har jeg jo ikke oplevet. Jeg har jo ikke oplevet at føde et barn endnu, desværre. Jeg når det forhåbentlig helt sikkert lige på målstregen. Men det eneste, jeg lader mig fortælle, det er ligesom, det er jo klart, det er de to tætteste, de ligger jo tættere på hinanden, men de er jo to modpoler, ikke? Altså død og liv. Mm. Så jeg er sikker på, at den sårbarhed, jeg snakker om i forhold til at miste min far, den har du så oplevet på en anden måde i forbindelse med dine børn. Ikke? Ja, det er jo sindssygt. Mm. Altså, at få dem taget fra mig på en eller anden måde, det er jo... Jamen også bare det at have børn. Ja, ja. Jamen, altså, det gør også bare, at dine børn, de skal have det godt. De skal have det rigtig godt. Ellers skal du ikke have det godt. Mm-hmm. 100%. Og det finder du ud af. Mm-hmm. Altså, jeg har jo været... Med, da jeg fik Oscar, der var jeg jo lige ved at miste ham. Ja. Fordi han fik en virus i Afrika, fordi jeg tog ham dertil. Fordi jeg ikke vidste en skid. Jeg var totalt hippieforældre på bare fædre. Ja. Og tog ham til Afrika, der fandt jeg ud af, som man også skal sige til alle forældre derude, at et barns immunsystem er ikke færdigudviklet, før de er 3. Det er fandme en vigtig viden, det der. Det vidste så jeg faktisk ikke. Så du kan godt rejse rundt i EU, men når du tager til andre lande, hvor din genetik ikke har været udsat for nogle af de virus og sådan noget der, så begynder du at lege lidt med den. Så at tage alt for langt væk fra sit modersmål med sit barn, der skal man lige tænke sig om, før at det er 3 år. Fordi der er immunsystemet er som en intelligens, at det lærer. Og når barnet åbenbart er 3 år, hvad jeg har lært, så har det færdigudviklet. Mm-hmm. Så kan det kende forskel. Ja. Det var, at Oscars immunsystem, det tog fejl af en virus og hans røde blodceller. Shit. Så den troede, hans røde blodceller var en virus, og hans hvide blodceller, det er en autoimmunsygdom, hedder den. Så han havde en borgerkrig inden i sig, og... Men jeg lærte af det, det var, at jeg altid slog på knæ og bare bad Gud om, at jeg hellere ville dø, end han ville. Og når du først ligger der, så finder du ud af, okay, det er sådan at have børn. Mm. En glad forælder oplever, at ens børn ser en gå i gang. Altså, så du vil gerne, dit højeste ønske er at dø før dine børn. Altså, sådan er det som forælder, ikke? Så er det godt. Og jeg altid gerne ville kunne sende dem ud af hjemmet, den luksus, at de selv kan begynde at fuck deres eget liv op, når de er 18. Men det skal du også med et barn. Mm. Du skal give dem den tryghed. Du skal give dem de trygge rammer. Du skal give dem det eventyr. Du skal afskærme dem nok fra verden, så de tror på, at der findes feer og julemanden til de 18 år. Og så går det altså, og så får de altså bare nogle hak, de der børn der. Men det er godt. Så bliver de skidesure på dig som forældre. Fordi de siger, hvorfor har du ikke fortalt mig sandhed? Hvis du ikke har gjort det, så er det fordi, at du har kunnet afskærme for en masse af det lort og bullshit, der ligger derude. For lige at runde den her af med de 3 mindste af dine børn, som blev taget fra dig, uden at behøve så gå i detaljer, hvorfor, hvordan og hvorledes. Men det gjorde de lidt over et år, ikke? Jo. Og nu har du lige fået genskabt kontakt, og det er alt er godt. Yes. Ja. Hvordan var det første gang, da dig og dine børn I skulle være sammen? Hvordan kunne du mærke på dem? Det var som om, at vi bare fortsatte derfra, hvor vi slap. Og det er også derfor, at man kan sige, hvis man er uvenner med nogen, især i familien, det kan godt være lærende, hvis man har en gammel bedste veninde, eller nogle gange, når man kommer også op i alderen, hvor vi er nu, der er nogle venskaber, der ophører. Mm. Altså, der er simpelthen noget, hvor man bliver mere selektiv, hvis man ikke skal gå ned. Mm-hmm. Og nogle ting, hvor man vælger nogle ting fra, som man har kæmpet for. Mm. Det er bare den mur, man helt sådan løber ind i. Lige pludselig tænker man bare, jeg er færdig med at løbe ind i den mur. Fordi dem, der ikke lærer det, de skal hele tiden samles op. Så bare lige, hvis der skulle sidde nogle andre, der har været i den situation der, og som stadig ikke får lov at se sine børn, som måske ikke har set sine børn i lang tid, og de ligger i noget juridisk krig med partneren og alt det her. Var det fuldstændig bare som om I aldrig havde været væk fra hinanden, da I var sammen igen, der er dine 3 børn? Ja. I var jo i 20 eller andet. Og de sidder og taler om familieretshuset, at genoprettes og tillid og kontakt og hele det der, ikke? Og umiddelbart, så er det noget vås.
Og jeg ved ikke, hvad det er for nogle forældre, de har siddet og dealet med, men jeg synes, det er under alt kritik. Mm. Den mangel af løsning, den måde at fremmedgøre forældre på for deres børn. Og en måde, den måde, altså hvis du, jeg vil ikke engang sige, hvordan fædre, nej, hvis du ikke er bopælsforældre, har du ikke en skid, jeg skulle have sagt. Du står på mål. Du bliver svinet til. Du skal hele tiden bevise, at du er en god forælder. Mm. Hvis du har bopælspligten, så kan du fuck den anden forælder, alt hvad du vil. Wow. Der er ingen konsekvens. Der er ingen konsekvenser på det. Og det er det samfund, vi lever i dag. Og der er masser, der ikke ser deres børn. Men det er ikke bare mænd. Det er både mænd og kvinder og hele det der. Vores system er simpelthen ikke lavet til, at der sidder en forælder, som bare vil have den anden ud, desværre. Altså det er det ikke lavet til. Det er der måske ikke nogen, der lige kan regne ud. Ja. Og hvorfor vi er endt i den her situation, det vil jeg sige igen. Det er fordi, vi har formået at fejle komplet som forældre. Mm. At vi ikke har kunne sætte os selv til side. Mm. At konfliktniveauet har været så højt. Mm. At misliden, den har været absolut. Og jeg var der, hvor jeg til sidst faktisk var okay med at vælge mine børn fra, for at komme ud af den konflikt, fordi den tog så meget, at jeg kunne mærke det fysisk til sidst. Ja. Altså, og jeg kunne mærke, at jeg kunne ikke sørge for, jeg kunne ikke beskytte børnene fra det. Mm. Og den følelse, det gjorde, at jeg punkterede fuldstændig. Mm. Og der er det lige meget med at pege med fingre eller noget. Det handler bare om to forældre. Ja. Og enten så kan du finde ud af det, eller også så har du fucking fejlet. Vil du mene, der er kommet stabil ro på situationen nu, og at det fortsætter nu, den her relation? Nej, det kommer der aldrig. Vi har fejlet 100%. Nej, jeg snakker om dig og relationen til børnene. Nej, det er den er stabil nu. Nej, det er der ikke. Det har der aldrig været. Det har der aldrig været. Det kan ændre sig sådan her. Okay. Sådan er det. Wow. Det er a fact. Det er det. Altså, jeg har stået på mål så mange år nu, på grund af min livsstil, og det, hvad der også, hvilket har gjort. Altså, jeg vil da sige, der er mange af hendes bekymringer, jeg godt kan forstå. Der er også mange, som jeg overhovedet kan relatere til. Men efter hele den tryk 16, vi har været igennem, og i systemet er noget, som også har fejlet. Altså, der er mange, der har fejlet den her situation, fordi at det ikke er de voksne, det handler om. Det handler om børn. Mm. Den altså. Mm. Og det er, den her debat, den har taget så lang tid, altså, og den ikke har udviklet sig på nogen måde. Det er en fejl. Det er en fejl også i systemet, at de ikke har nogle mennesker, der er kompetente til at kunne gå ind og løse den situation. Mm. Altså et eller andet sted, og der vil jeg så sige igen, om jeg har en løsning, det har jeg ikke. Det er bare en forfærdelig situation at ende i, at den har gjort mig meget vel opmærksom på mange ting i mig selv. Fået mig til at vokse op på nogle punkter. Det kan jeg jo mærke. For at leve op til min del af aftalen. Ja. Fordi der kan jeg godt se, at der har jeg gjort masser af ting, som ville have gjort mig urolig, hvis jeg havde kigget på det selv. Jeg vil ikke have, at jeg reagerer på samme måde, men du kan ikke have lidet. Forvente, at nogen skal reagere, ligesom du gør. Nej, præcis. Ja. Altså, det kan du ikke. Vi er forskellige, og man bliver nødt til at acceptere den forskellighed, vi har. Hvis du vil videre, hvis du vil prøve at forstå, hvad hele det er gået på. Det er fandme stærkt. Kæft, du er kommet langt med den proces nu. Ja, nemlig. Og der har jeg jo brugt mange år, altså netop bare på at gå i by, altså drikke mig stiv, begrave mit ansigt imellem kvindelov, og så bare for at glemme de røde kuverter. Og det var min måde at føle kærlighed på. Mm. Fordi det mindede mig om min barndom. Yeah. Ikke? Altså, det er jo det der. Tilbage til mønstret. Jeg troede, at jeg kunne bolle og drikke mig ud af det. Og der er fundet, at det er en fucking dead end. Så nu er jeg så også taget konsekvensen, og det er det der med, at jeg går ned på min lille sten, og der er en lille havfru, hvor jeg sidder og kigger op på himlen og tænker, det her det er alt, hvad jeg behøver. Fordi når jeg så kommer hen til byen, så er jeg meget på virkelig, og jeg holder meget mennesker. Jeg glemmer, at jeg faktisk elsker at være alene. Jeg er meget... når jeg møder mennesker, så kan jeg mærke deres energi. Mm. Jeg føler, når jeg ikke har nogen mennesker omkring mig, så eksisterer jeg ikke. Jeg eksisterer, men i en helt anden forstand, så tager jeg farve efter naturen. Mm. Når jeg har glemt, at det er sådan, jeg fungerer, så føler jeg mig ensom, og så sidder jeg i tullet og føler mig som nul og niks. Mm. Indtil jeg går ned på stranden, og så får jeg den der. Ja. Ah, okay, så. Det er bare zone out. Natur. Natur. Natur er det vigtigste i forhold til den her balance her. Ja, ja. Og netop det der med at være i sig selv og være alene. Ja. Jeg kunne ikke leve på den måde, hvor jeg stadig har levet alene i 2 år nu, hvis jeg levede ind i byen heller. Jeg ville simpelthen blive så deprimeret. Ja. Jeg føler, at du ved, det her natur, hvor jeg bor her også, det omfavner mig. Ja. Der er også fantastisk lige det her område her, vi er på Amager. Amager Strand, ikke? Ja. I det her fantastiske, den her fede, den er lækker, den her butik. Det er totalt Nicoline-butik, det her. Ja, det er det nemlig. Det kunne godt. Du skal da bare flytte ind her. Men hvad hedder det? Jeg tænker, vi skal til at runde af snart, ikke? Det skal vi også, men jeg skal lige spørge dig, Neve. Hvordan er din fremtid? Hvordan vil du gerne have den? Så hvis du bestemmer, hvordan skal den være? Min fremtid? Hvordan bliver din fremtid? Fortæl mig, hvordan godt, så manifesterer jeg det nu. Ja.
Nu har jeg som sagt været alene i 2 år. Jeg havde lige behov for at bruge et par år på at slikke sorgen efter et forhold. Ja, det er 2 år. Det er min tommelfingerregel. Det er, hvad jeg plejer at sige. Det tager 2 år. Det tager det. Ja. Det må jeg bare sige. Det også, gjorde det for det mig. Det tager 2 år, om det så er med vodka og fuldstændig ligegyldigt tissekone, eller om det er med at sidde og løse rebusser og quizzer og sådan noget der. 2 år. 2 år? Ja. 100. Skål for det. Ja, skål for det. Det tager 2 år at komme sig oven på en intens kærlighed. Ja. End of story. Så nu er jeg ved at være klar. Nu er jeg sgu ved at være klar til at møde en. Mm. Så, men så er det så lige det der med igen. Hvordan og hvorledes så? Ja. Jeg er ikke desperat, vel? Så, men jeg vil gerne manifestere, at hvordan min fremtid ser ud, og det er om 1½ år, så skulle jeg godt have mødt en. Og så kunne jeg godt tænke mig at nå at lave det her barn. Det er sådan helt klichéagtigt, men igen, jeg bliver jo 44. Nå, men det skulle jeg forstå. Jeg bliver 44, så du ved, og jeg er klar til den der familie. Og så føler jeg, at de ting, jeg lærte af den her relation, jeg var i, som virkelig væltede mig, der har jeg jo haft så meget terapi, så jeg føler, at jeg har udviklet mig på en måde, som gør, at jeg meget hurtigere og meget tydeligere kan fornemme nu, hvad der er usundt, og hvad der er sundt. Ja. Og jeg går efter det sunde. Det er lidt mere sundt. Det bliver aldrig helt stuerent og helt vanilje. Det, du ved, der skal være lidt kant, selvfølgelig. Jamen altså, dreng, det er jo ligesom at få sådan en rigtig møghund hjem, ikke? Hvad? Det, at få en dreng, det er ligesom at få en rigtig møghund hjem. Nå, snakker du om børn nu? Ja, altså... Jeg tænker, en mand i dit hjem også. Nå, ja. Det er jo som at få en rigtig møghund ind, ikke? Altså, der pisser ved siden af lokum, der ligger sin tandbørste yder i tandbørster på kanten af siden af. Sådan noget der, det er sgu ikke det største problem. Altså, men det er jo mandeenergi tit. Jeg savner mandeenergien. Jeg er vokset op med brødre, jeg elsker at være i mandeenergi. Ja. Ja. Men jeg er bare faldet for nogle typer, der havde visse træk nogle gange, og jeg har så mine sider også. Og der tror jeg, jeg har været på sådan en udrenselse de sidste 2 år, som gør, at jeg ikke på samme måde bliver lige så tiltrukket af den her toxic energy, lad os bare sige det sådan. Ja, ja. Men altså, da vi var lidt yngre og sådan noget der synes jeg, at du faldt. Jeg ved ikke, om det var mig. For kunstneriske mænd. Altså, med feminine mænd. Var de feminine ligefrem? Nej, ikke, men altså, jeg betragter mig selv som en feminin mand. Fordi jeg snakker om følelser. Ja, det er rigtigt. Jeg kan ud og se fodbold. Jo. Jeg er ikke sådan, Nej, det gider jeg ikke. Det er stadig altså, jeg er mest til 2 som mænd. Ja, ja. Jeg er en følsom motherfucker. Mm-hmm. Altså, når jeg skal til fest hos en masse drengevenner, så... jeg synes det. Altså, jeg elsker det, når jeg kommer, men bare tanken om det flipper mig ud af det. Ja. Og der synes jeg også, at altså, en kunstnerdreng, de sidder med krydset ben og sidder og taler sådan her. Altså, det er ikke sådan... Nej. Sådan føler jeg, at du har været lidt mere tiltrukket af. Jeg er stadig til det der, at de føler sig inde bagved. De sidste par år, når de partner, jeg har haft, altså, det lyder som om, jeg har haft vildt mange, det har jeg jo ikke. Men det har nok været det der mere macho ud af til, men stadig det føler sig inde bagved. Ja. Men så lige with a little twist... er meget dominerende, meget kontrollerende, meget manipulerende, alt det her, og det skal væk. Har det været en tråd? Så har det været en rød tråd? Det har det. Men de sidste 3 partnere, jeg har haft tilbage gennem årene, der har været temaer, og det var derfor, jeg tænkte, nu kigger jeg ind af. Så det er ikke, fordi du ikke kigger efter noget andet, end de der lidt kunstnertyper? Det var ikke kunstnertyper, de var mere business-typer, de sidste, men de her meget kontrollerende træk. Shit, nu som, at du får det til at gå op for mig, at jeg også er sådan en kontrollerende type, når det kommer til sådan noget, når man kommer tæt. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg ikke er. Hvorfor kom det lige frem nu? Er du det? Hvordan det? Altså, jeg tror, hvis du spørger min kæreste, så er jeg. Er du lidt kontrollerende også? Ja. Og dominerende? Bossy? Ja. Ja. Okay. Ja. Interessant. Ja, så kan jeg være rigtig sød sådan her udenfor. Når man er behind four walls. Så begynder jeg at blive en bastard. Men bare det, du sidder og siger det sådan der, det er rimelig vildt. Så er der jo noget selverkendelse her. Altså, du er ærlig omkring, du ved det selv. Ja, altså det må jeg ikke mærke på. Det må jeg ikke mærke det på. Det er, at når jeg begynder at blive alvorlig, så vil jeg gerne begynde at have et lækkert hjem. Det er sådan at vise, at det er, hvad der sker i mig, hvis jeg holder en kvinde. Så vil jeg gerne have et lækkert hjem. Så gider jeg ikke at bo i et fucking junkie hjem. Og der er gammel mælk i køleskabet. Så kan du også være med at tørre dig i røven, når du er skidt. Og lade med at tørre dig i munden, og bare så pisse dig selv ned ad benet. Og det er sådan, nej, det har jeg ikke lyst. Nej. Altså, hvis vi skal være sammen, så vil jeg gerne have, at jeg har lidt lækkert. At der ikke bare ligger tøj over det hele, som om vi er 2 idioter, der ikke kan finde ud af. Altså, så det ser jeg som et sygt dyr. Kun syg fugl skider i egen rede. Så det er i forhold til praktiske ting i hjemmet, der kan du godt være lidt kontrollerende. Ja, altså. Ja, det kunne have været værre. Så stopper jeg med at gå meget i byen. Jeg stopper med en masse ting,
hvor jeg føler, at jeg lever op til de krav, som min partner gerne vil have. For at skaffe et liv sammen. Altså, at jeg ikke kommer hjem klokken. Det ville jeg gøre i natur. For eksempel i mit forår, der bad hun mig om, så jeg er meget, meget svært ved, at du kommer hjem klokken 7:30 om morgenen, og lige boller mig, før jeg skal ud på uddannelsen. Og du ligger og sover, når jeg kommer hjem. Det kan jeg ikke leve med. Så stopper jeg med det. Så jeg fair nok. Give and take. Give and take. Så derfor så har jeg da også nogle krav til hende. Når jeg har givet noget, så bliver jeg. Så kan jeg mærke, så kommer jeg altså over i en zone, hvor jeg bliver lidt kedelig, Per. Så vil jeg hellere arbejde. Det er meget normalt. Karriere. Det er meget normalt. Og så har jeg heller ikke lyst til, når hun er i byen med alle veninderne, at hun ligger og drunk caller mig, som hun har gjort i nat. Kan du huske, jeg kommer og sagde, at jeg havde også en issue. Mm. Da min kæreste, hun ligger og drunk caller mig 10 gange. Mm. Og jeg har jo skrevet små noter i min lille bog. Fordi vi skulle lave det her. Og jeg faktisk havde glædet mig til det, og bare tænkt, der er nogle ting, der har vendt sig om, og jeg vågnede i morges, hvor jeg ligesom drømte og visualiserede, at vi var her. Mm-hmm. At det lå og kørte oven i hovedet, og det lå og kørte så stærkt, så jeg tænkte, glem det, jeg kan lige så godt stoppe. Altså, fordi jeg ikke kunne sove mere. Nå, okay, ja. Og så tænkte jeg, du bliver nødt til, fordi den ligger bare kørt. Du er der allerede. Du er der, så du kan bare godt ligge allerede sådan, at du ligger og sover. Ja. Men den er allerede. Ja. Op og skrive nogle noter, så lavede jeg kaffe, æg, tog nogle armbåndinger, tog et bad, barberer mig, vil gerne lige være sonjere. Så kæft, hvor er vi blevet voksne, mand. Jeg var også over at træne, der er lort. Du har stået til det? Ja, ja, alt muligt. Jeg var opskrækken 6:30. Okay. Nej, vi er blevet voksne. Vi er blevet 40 fede og fantastiske. 40 fede og fantastiske. Og klar. Det er det. Vi er 40 fede og fantastiske. Og klar på arbejde. Det er det, der sker. Så, men, altså, men, lad os trække et jeg kunne på snakke, det. Jeg kunne blive ved med at snakke her. Så jeg håber, vi kommer til at lave det rigtig mange gange igen. Ja. Jeg har alle mulige her. Fake lips og tits og elektronfreak. Og fedt setup med dig, barndomsmælder og refleksion og selvtillid. Vi taler om selvværd. Mange sagde ikke selvtillid og selvrespekt. Det må blive næste omgang. Hold i nakken har jeg også skrevet. Jeg har simpelthen så mange ord. Vi har ikke snakket om en eneste, fordi snakken bare er gået derud. Præcis. Men det er altid et godt tegn, og derfor så kan vi gemme noterne til alle de andre gange. Fordi vi skal i hvert fald ikke misse at men trække et kort. Men vi skal slutte af med, at du trækker et kort. Vi skal trække et kort. Ja, vi trækker sgu begge to i dagens anledning. Ja, kan vi ikke det? Jo. Ja. Bum, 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 bum. Du først. Jeg har den der. Den har jeg haft øje på lige, før den kommer. Godt så. Hvad er det? Må jeg se. Ja, det er ørnen. Ørnen? Ja, ørnen. Har du trukket den før? Ja, nej, jeg har ikke trukket ørnen en smuk før. Ørn. Ørnen, kan du huske, da vi startede på det her for 2 år siden, der fik jeg alle mulige. Altså, de talte virkelig til mig der kort. Ja. Med, at jeg var meget tilbageholdt, og jeg var lukket inden, og nu begynder jeg, nu har jeg lige trukket ørnen. Det er en stærk fugl. Ja. Urkraften bakker dig op. Titlen er Urkraften bakker dig op. Og der er et beskyttelsesbudskab til dig. Det kommer her. Dyb vejrtrækning. Hvis du går akavet og føler dig pinligt berørt, er ørnens kraftdyr her for at fortælle dig, at det kun er fordi, det lige nu er meningen, at du skal flyve. Du skal svæve op over de vanskeligheder, som får dig til at føle dig bange og alene. Se det store billede. Og alligevel fastholde dit ørneblik på de detaljer, der kan hjælpe dig med at gøre krav på din visdom og dit mod. Eller måske gør du dig selv lille for at kunne få andre til at acceptere dig. Tiden er ikke til at være sårbar og afhængig, for du har vinger, så du kan flyve på egen hånd, og det skal du gøre nu. Der er ingen grund til at krybe sammen i skjul eller søge sammen med en flok, der kan støtte dig. For ørnens kraftdyr siger, at du besidder en enorm indre visdom og et indre mod. Lad det bryde frem, så du kan svæve stolt afsted, mens englene tjener som vinden under dine vinger. Fra disse højder kan du træffe de bedste og stærkeste valg til gavn for altings højeste gode. Okay. Det var lidt det der med, at du sagde, at du nogle gange føler, at du har svært ved at være alene, og du skal altid være i en flok eller være med nogen eller noget. Så siger nej, du, egentlig ikke. Altså, der sker, når jeg er alene, så synker jeg meget ned i dybe tanker, mm-hmm. og bliver meget hulebord, men jeg har det godt med det. Mm-hmm. Altså, jeg kommer meget langt væk fra verden. Jeg bliver nærmest skræmt, når min telefon ringer. Hvad ved I mig? Altså, og så kan der ske noget, så vil jeg ikke tage den. Ja. Fordi jeg... Ej, det er som at høre mig. Altså, helt hvad det sker. Så er jeg sådan en totalt lille morgel, der bare står og kigger op på min måde. Man bliver menneskeskrækket. Ja, fuldstændig. Ja, det er sjovt. Så det er det med at være alene. Altså, jeg bliver nærmest bange for verden. Jeg har været oppe i sommerhuset lang tid og kommer ind til byen. Så synes jeg, det er meget vildt. Ja. Og så tænker jeg bare, så når jeg går forbi i Nørrebro, på Nørrebrogade, der hvor jeg går, og der er lige der bodega og bar, så kigger jeg, så tænker jeg, det plejede at være mig. Der sad jeg for at få halvleder jakken på, og for at kunne klare byen. Ja. Så sad jeg der, og når jeg så kigger på de mennesker,
som der er de samme mennesker, som har siddet der i 10 år. Og du kan slet ikke identificere dig med det nu? For jeg ved bare give mig en uge ind i byen, så er det mig. Skal du ikke trække et kort? Skal jeg trække et kort i dagens anledning? Fuck it, let's do this. Må jeg så læse op for dig? Okay. Er det ikke sjovere? Jo. Har du ikke, der taler til dig? Jeg føler altid, at jeg får en flørt med et kort. Det er sådan et kort, det er simpelthen øje, der ligger og kigger på mig. Griben. Vi er to, så det intet er... Intet går til spille. Nummer 63, og så skal du bare læse beskyttelsesbudskabet. Beskyttelsesbudskabet. Det er helt mærkeligt omvendt. Sådan der. Det er sjovt, vi har begge to fuglekort i dag. Ja. Jeg kan godt lide det her kort, det er så morsomt. Ja. Fordi det er bare sjovt, så kan man godt tænke, fordi uanbart så har jeg det sådan lidt med spiritualisme, det er folk, der ikke kan få sex. Men når jeg ikke har det i mit liv, så kan jeg godt blive ret morsom. Så det er meget sjovt. Her, der er et beskyttelsesbudskab her. Ja, yes. Godt. Husk den. Yes. Sådan her. Beskyttelsesbudskabet er, det ser jeg her. Vil du ønske, at du kunne løbe væk fra din fortid eller benægte dine fejltagelser? Ikke så hurtigt, siger gribens kraftdyr. Du har lært noget værdifuldt af din erfaring. Lad din sorg eller vrede løbe igennem dig. Og snart vil dine følelser blive forvandlet, for du vil indse, at du har lært noget og er vokset. Kuldegysninger på hele... Jeg får dem også her. Forvandlingens alkemi er en gave fra urkraften, så du skal aldrig afsværge noget, der har gjort dig pineberørt, skamfuld eller skuffet dig. Det vil snart blive til en kilde af stor visdom og styrke. Når du arbejder med den magi, der skaber mirakler ud af sørgmodighed og skønhed ud af grimhed. Gribens kraftdyr vil have, du skal vide, at du personificerer skønhed, og at den alkemistiske forvandling af fortiden allerede er i gang. Hold ud, du er så elsket, og der er så meget skønhed i vente på den anden side af alt dette. Det er derfor, jeg bruger de kort. Jeg har kuldegysninger. Ja. Det rammer så meget plet, ikke? Så for lige at vide det der, ja. Kortet ved godt, at det har været en lang, tung kamp her. Der har været noget proces, ikke? Men at it's close. Getting close to the end. 40. Følsom og fantastisk. Ja, ikke? Det er også. Vi går mod en lys fremtid. Det er der, vi beslutter os for. Ja. Og der er to sider ved at være færdig. Der er to sider ved at være færdig. Du kan lige tage den ind. Enten er du færdig, eller også er du lige før startet. Ja. Der er to sider ved at være færdig. Vi er halvvejs igennem livet. Programmet kommer faktisk bare til at hedde 40. 40? Så er der 40 med mig? Tak for i dag, Oliver, til vores pilot på 40. Fed og færdig, kommer jeg helt til at sige. Fantastisk. 40 fed og fantastisk. Vi skal lige lære det. Ja, vi skal lige lære det. At vi ikke er færdige, men at vi er fantastiske. Vi er fantastiske. Ikke? Og det er alle I 40 fede og fantastiske mennesker også derude, både dem, der er yngre og dem, der er ældre. Det er budskabet. Vi skal elske os selv, og vi skal elske hinanden, og vi skal se de gode sider herned. Og det er dejligt at reflektere. Det er rigtig skønt og dejligt og sundt for hjernen og for sjæleroen at reflektere. Lige præcis. Og til jer, der netop er yngre, som Oliver lige sagde, så kan I jo blive inspireret af, hvordan man også kan være her i 40'erne. Det er det. Og så vil jeg jo lige sende en shout-out. Sådan det er jo lige, fordi hun bliver så pissesur, når jeg prøver at sætte hende op med en anden fyr. Ja, hvorfor? Hvorfor, mon? Det er så morsomt. De der typer, du har sat mig op med. Det er så morsomt. Den ene var forlovet. Ja. I mean, seriously? Seriously? Nej, det er skønt, men altså, der er jo en masse gode ting i vente. De her kort her, de hedder kraftdyrenes moralkort. Jeg er ikke den store spiritualist på nogen måde. Eller jo, det er, når jeg er sammen med hende der. Og de her kort. Så oplever jeg altså nogle rigtig sjove ting. De fortæller sandheder. Man kan jo tage det, som man vil. Og det, jeg rigtig godt kan lide, hvis jeg leger den her leg med dig, det er, at du ikke er, at du ikke er sådan, du skal tro, eller at det er let, og det er en leg. Mm. Ikke? Og de her kort, de har faktisk hjulpet mig meget, fordi det er en let måde at få lidt indsigt. Du kan tage den eller lade være. Mm. Ikke? Det kan være en stor buffet eller en følelsesgave, som man kan tage en lille bid af. Jeg synes i hvert fald, det er skide sjovt, og det er en dejlig måde at slutte program på. Jeg kunne ikke være mere enig. Det har været en fornøjelse. Det har været en kæmpe fornøjelse. Ja, tak for i dag. I lige måde. Farvel. Hygge nygge.